Hej, jeg hedder Søren Eriksen, og jeg underviser i guitar på Østerbro Musikskole. Gitaren er et instrument, som kan spille rigtig meget forskellig slags musik. Man kan f.eks. spille melodier. Eller man kan spille akkorder. Spille fingerspil. Eller man kan spille rock. Man kan endda også spille flamenco. Eller folkemusik. Til sidst, men bestemt ikke mindst, kan man også spille klassisk musik.